Hjertelig tillykke på jeres 5-års bryllupsdag. Tak skal du have, onkel. Hvad er du ellers med til os? En flaske Esprit de Valdemar. Nå, jamen det må du godt få, Bulle. Jeg bruger ikke sådan noget. Det er sødt af dig, men jeg bruger aldrig andet noget kolonie end krinoline. Nå, nu må I ikke komme op og slås om dem, men det gør ikke noget, jeg kan bruge dem selv. Jamen sådan var det jo ikke ment. Hvad er du lavet? Jeg skaffer jer af med tobaksrøgen i stuen. Kæreste, jeg er ikke, den kan bruges til sådan noget. Den kan bruges til mange ting. Jeg har altid en flaske Esprit de Valdemar ved hånden, når man er ude og køre bil, for eksempel. Åh, hvor bliver man beskidt, når man roder med motoren. Så tager du dit lommetørklæde. Ja, tag den flaske, der ligger i rummet der. Det renser. Sådan, se hvor det hjælper. Jeg tager også lidt jer så varm. Husk altid at have en flaske Esprit de Valdemar i vognen, og selvfølgelig altid i badeværelset. Ho, ho! Skal du nu til at ødelægge den rene skjorte? Du er snavset på halsen. Vel, jeg har lige vasket mig. Ja, jamen, prøv at tage et stykke vat og det valgte mig, så skal du bare se. Det var Søren Seerbuddel. I, du store kineser. Hør, kan du ikke gøre det til en vane, hva'? Så kan du gå om dine skjorter 3 dage i stedet for en. Ja, netop. Og du skulle også have en liggende inde på kontoret. Ja, ja. Når jeg får tid. Farvel. Det er tunge tider. Det var kun et par små glimt af, hvad Esprit de Valdemar kan bruges til. Men bevares, hvis I ikke synes om den, kan jeg tage den med mig tilbage. Nej, hov, kom her med den. Åh, du sagde, jeg måtte have den. Ja tak, men det var før, jeg vidste alt det. Bare rolig. Jeg har en til, som jeg sagde før, har jeg altid Esprit de Valdemar ved hånden.